Jeg har fået til opgave at definere, hvad en stamfunktion er. Og funktionen til store F, fordi det er det, vi kalder en stamfunktion, er en stamfunktion, hvis det gælder, at store F er x differentieret er lige med f af x. Vi vil så lave et eksempel. Det eksempel der har vi en stamfunktion, der hedder store f af x er lige med 6x i anden plus 4x. Så vil vi finde ud af, om det her, vi vil så finde ud af, om den her stamfunktion er en stamfunktion til f af x lige med 12x plus 4. Det vi gør, det er, at vi så differentierer den her til at starte med, så vi får f differentieret af x er lige med, så flytter vi to tal ned foran, så vi har 2 gange 6, og så x, og så plusser vi med 4, så får vi så, at det her det er 12x plus 4. Så det her er altså en stamfunktion til den her funktion. Da vi nu har defineret, hvad en stamfunktion er, vil vi nu bevise sætning 1. Og sætning 1 hedder altså, at hvis store F1 og store F2 er stamfunktion til F, er forskellen mellem F1 og F2 en konstant. Er forskel Det vil altså sige, at hvis f1 og f2 er stamfunktioner til f, må det altså gælde, at store f1 differentieret er lige med f af x, og store f2 differentieret er altså også lige med f af x. For at bevise, at det er altså en konstant, kan vi starte med at trække de her to udtryk fra hinanden. Vi har altså store f af 1 differentieret minus f store f2 differentieret skal altså være lige med 0. Da de her to er lige med den samme, kan vi lige starte med at trække dem her fra hinanden, så vi har f af x minus f af x. De her to udtryk er helt ens, må det altså være lige med 0. Og fordi at de her er lige med hinanden, så må de her to trække fra hinanden, altså også lige med 0. Yes. Så det vil altså sige, hvis den afledte i alle er lige med 0, må det altså gælde, at store f 1 differentieret minus store f2 differentieret er lige med en konstant. Yes. Jamen, nu har jeg lavet beviset for sætning 2, har vi så nogle opgaver, vi skal løse. Og det vi får, det er altså en funktion f. Den er altså givet ved f af x lige med 4x plus 3. Derudover får vi nogle stamfunktioner. Vi får f1 af x, som er lige med 2x i anden
plus 3x plus 5. Så får vi f2 af x, som er lige med x i anden plus 3x plus 6. Sidst får vi f af 3x, som er lige med 2x i anden plus 3x plus 10, og altså et total. Vi får altså at vide, at en af disse stamfunktioner til f går igennem punktet punkt 1, 10. Vi skal nu gøre rede for hvilken en af disse punkter, som det er. Nu har vi stamfunktionen, og bliver nødt til at differentiere den, for at finde ud af, hvor der passer. Det vil gøre, at vi minus nummer 1 op herop, så vi får til at stå 2x 2 gange 2x, og igen minus 1 herop, så siger vi bare, at det bliver bare plus 3, og det er altså differentieret det her. Og igen, så gør vi det hernede, vi minus med 1 herop, trækker det der ned foran, så vi kommer til at stå lige med 2 gange x, igen plus, igen trækker vi x'et væk, så vi kommer her til 3. Så går vi herned igen, så igen minus 1 herop, trækker det her ned foran, så kommer vi til 2 gange 2x plus, igen minus 1 herop, så vi får bare til at stå 3. Igen, så smider vi bare den her væk, fordi det bare er en konstant. Så vi får altså, at det her er de differentieret. Så får vi altså det herop, det er lige med 4x plus 3, og det er altså det samme som hernede. Der får vi 2x plus 3, og hernede får vi igen 4x plus 3. Der kan vi altså se, at det er de her to, som er stamfunktioner til den her funktion. Derfor vil vi altså nu prøve at sætte x ind i de her op, for at se, om de spytter vores y-værdi ud. Vi starter med f1 af x. Den hedder altså 2 gange 1, fordi det er vores x-værdi, i anden, plus 3 gange 1 plus 5. Det er så lige med 10. Allerede her kan vi jo se, at det her det er den rigtige, men nu prøver vi også lige at tage den anden for en god ordens skyld og se, om måske den også passer. Vi siger altså 2 gange 1 i anden plus 3 gange 1 plus 10. Får vi altså, den er lige med 15. Derfor er den rigtige f1 af x.